Skal jeg bare gå i gang? Hej, mit navn det er Mille. Jeg har været ved Danexplore godt et år, og jeg har været i rejsebranchen i godt 15 år i alt. Jeg elsker at komme ud i verden og opleve andre kulturer og se, hvordan de lever, bor, spiser, hvordan deres hverdag er. Så jeg elsker at være ude og rejse. Australien og New Zealand er helt klart mine favoritter. Det er naturen, det er menneskene, det er at du kan opleve alt fra den tropiske regnskov til dyrelivet, til Ayers Rock, hvor du er inde midt i outbacken, til at komme ud og snorkel på revet, store byer. Så jeg vil sige, at det har alt. Men især deres hjertevarme dernede, den er helt fantastisk. New Zealand er lidt mere primitivt end Australien, men New Zealand er naturen, man skal tage til for, som er gudsmuk, fantastisk. Og de har også hjertevarme der, så det er bare 2 fede lande at rejse rundt i, og som man føler sig utroligt trygge i. Japan er fedt. Det er det. Det er helt anderledes. Jeg har aldrig været derovre før, og egentlig aldrig sådan tænkt Japan som en destination. Og så har jeg været så heldig at komme over og opleve det på egen hånd, og det er vildt. Altså det er det bare. Det er helt anderledes derovre. Igen utrolig hjælpsom folkefærd. De kan ikke engelsk ret godt, men de gør alt, hvad de kan for at hjælpe. Men Japan har også bare, det har store by, det har små gamle byer, det har historie, det har kultur, god mad. Det har også det hele, så det er virkelig fedt. Så det glæder mig til at hjælpe en masse kunder ud til Japan.